Rasmus han er dum og ung. Han er lige blevet 18, og han vil gerne købe et tv. Men han har ikke pengene klar lige nu. Men så tænker han, at han kan bare afbetale det over en længere periode. Smart, tænker han. Så han vælger bare at købe et 65-tommers tv over 77 måneder. Han skal kun betale den lille sum af 769 kroner om måneden. Det er da ingenting, tænker han. Breaking news. Så vil Rasmus gerne finde ud af, hvad den månedlige rente er for det her tv her. Han ved, hvad ydelsen er, og hvad grundstolen er, og han ved, at det er i antal terminer, som man skal betale det over. Og han ved, at ydelsen koster 759 kroner hver måned, og at hovedstolen, det han låner, det koster 27.999, og at det er over 77 måneder. Vi finder så frem til, at den månedlige rente, den er 0,022, og hvis man skal finde ud af det i procent, så 0,022 gange med 100% er lige med 2,2% betaler han månedlige rente. Rasmus kommer så til at betale i alt 59.213 kroner for at låne tv til 27.999 kroner. Så det vil sige, at han har betalt en rente på 31.214 kroner oveni for at kunne låne det over 77 måneder. Tilbage igen. Rasmus han tager ind til banken for at låne 20.000. Rasmus låner pengene til en rente af 5% om året, og han skal betale pengene tilbage i løbet af 10 år. Breaking news. For at finde ydelsen, sætter vi først tallene ind i formlen. Ydelsen bliver derefter 2.590,091 kroner. Han skal betale om året. Dem skal han betale over 10 år. Og så i alt bliver det 25.991 kroner. Det giver altså i alt en forskel på 5.991 kroner, han skal betale tilbage. Rasmus har en drøm. Han vil gerne ud at cruise om sommeren. Så derfor overvejer han at købe en bil. Men han ved bare ikke lige helt, om han har råd til at sætte de der 2.500 kroner af til om måneden. Men hvor dyr en bil har han egentlig råd til at købe så? Han beslutter sig for, at han vil afbetale noget igen hver måned i 5 år. Den månedlige rente er kun på 1%. News. Rasmus, han vil gerne købe en bil, men han har kun råd til at sætte 2.500 af til bilen om måneden. Så han ved ikke rigtig, hvor dyr en bil han kan tillade sig at købe eller investere i. Han kender ydelsen, den er 2.500, og grundstolen den kender han så ikke til, så det er den, han skal have isoleret. Rentefoden for det lån, han kan få, den er på 0,01, så 1%, og han ved, at det er over 60 måneder, som svarer til 5 år. Så finder han frem til, at han har råd til en bil på 112.387 kroner. Så for at være sikker, så har vi fundet en formel for at se, om antal terminer den er rigtig. En formel for den, og den siger, at det er log til 1 minus grundstolen gange med antal procent divideret med ydelsen. Og så er det så divideret med log startpartis 1 plus, og så er det så rentefoden slutpartis. Og det finder vi så frem til, at det har 60 måneder, som vi også finder frem til heroppe. Så det er bare for at være sikker på, at vi havde det rigtige facit.